Jeg er et grådigt menneske, fordi at jeg kan ikke rigtig leve uden at blive set, mærket, følt og elsket hele tiden. Grådighed, det vil jeg først og fremmest definere som umådehold. Altså, det er sådan et stort hul, der aldrig kan fyldes. Det, der er det farlige ved grådighed, det er, at det jo som regel er funderet i en grundlæggende usikkerhed. Og det vil sige, at det får folk til at gøre lidt desperate ting. Det her, jeg er ikke dum. Jeg ved, jeg dør af det her. Jeg dør af det her liv. Det har jeg aldrig været i tvivl om. Jean von Baden, 38 år, og jetsettets foretrukne partykonge. Ved du, hvorfor det tager så lang tid at komme ind? Fordi ikke mig. Altså. I flere årtier har Jean von Baden underholdt samfundets spidser, de kendte og hele den danske modeverden. Hvis de andre presfotografer forstod, hvem jeg var, så ville jeg altid filme mig. Dette er historien om en mand, der kunne have fået alt. Har du nogensinde set det der billede af mig i Millionærguiden? En partykonge, der faldt fra tronen og betalte prisen, da han ikke kunne styre sin egen grådighed. Jean-Éric von Baden. I Europe's luxury list. Det er mig. Men rejsen frem mod toppen begyndte på bunden. Jeg skulle ned hver morgen og hente, kan du ikke lige hente noget mælk og noget slik og 2 flasker hvidvin? Og det var sådan set hver dag, og så om eftermiddagen fik jeg en 50'er til grillen, ikke? Så du ved, i dag spiser jeg stadig burger, som om at jeg føler næsten, jeg er hjemme, hver gang jeg spiser burger. Min mor drak, og jeg var meget ensom og sådan nogle ting, så jeg gik meget ind til byen, da jeg var de der 12, 13, 14 år. Og jeg kan huske, at jeg sådan helt ned i sådan noget med, at jeg kunne mærke forskel på, hvor meget folk kiggede på mig i forhold til, om jeg havde spist, eller om jeg ikke havde spist. Jeg havde en teori om, at når jeg havde spist, havde jeg en bedre udstråling. Så jeg sørgede altid for at få en cheeseburger ned for enden af strøget, inden jeg gik ned ad strøget, fordi så følte jeg lidt, det har nok været mit blodsukker, der gjorde, at jeg så lidt mere afslappet ud. Men jeg allerede dengang kan jeg huske, at jeg tænkte over, at der må være nogen. Hvis jeg gik igennem strøget, og der ikke var nogen, der kiggede eller så mig, så blev jeg ked af det. Min mor er simpelthen så ligeglad med, hun er ikke et dårligt menneske, hun bliver bare hjemme og læser alt for damerne og drikker hvidvin og er ikke interesseret egentlig i mig. Det er så grelt, at jeg endda kommer hjem en gang efter, at jeg har vundet flidspræmien i fodbold, som er noget af det største, man kan som miniputter i KB, som er i dag FC København. Og kommer hjem, og jeg har vundet flidspræmien, og jeg kan huske, hun sådan kigger op og kigger ned igen, og så tager jeg bare tilløb, og så hopper jeg simpelthen ud over altanen på anden sal. Bare for at tænke, så opdager hun mig nok. Grådighed er jo normalt defineret som noget materialistisk, noget med, at du vil have en masse ting, eller du vil spise rigtig meget, eller det handler gerne om noget, der er noget, du skal have, noget decideret konkret. Og min grådighed ligger måske et andet sted. Jeg er enormt grådig efter, at mennesker på en eller anden måde skal se mig, opdage mig, fordi det var noget, jeg manglede lidt engang. Man kan jo da gråde på hvad som helst i den her verden, og i virkeligheden er de fleste mennesker jo grådige på et eller andet, som de bare ikke så ofte tænker på som grådighed. Grådighed vil ofte forsøgt at blive tilfredsstillet ved det, man kunne kalde en erstatningstilfredsstillelse. Altså det, man i virkeligheden måske har brug for eller gerne vil have, det får man ikke. Og så forsøger man på alle mulige måder at kompensere for den mangel inde i en selv, eller den mangel i omgivelserne, som ikke har formået at give en det, man har brug for, ved alle mulige andre former for tilfredsstillelse. Hvis jeg skulle vælge nogen at gå i byen med i København, så ville jeg gå i byen med mig. Altså, jeg startede som 12-årig med at komme til Københavns klubber, der trykker Deo og Davis og alt. Musik var en god flugt, og så kom jeg jo ind i et miljø, hvor jeg kunne se, der var kendte. Jeg kunne se sådan på krallen, der stod måske en Master Fatman, eller en Uffe Buchard, eller et eller andet, man sådan kender, som jeg kendte fra medierne, og jeg synes var helt vildt cool i mine unge alder. Her har jeg måske været 18 år. Jeg kan mærke, at jeg er god til at gøre mennesker glade i det her miljø. Jeg kan mærke, at her er jeg god. Jeg bevæger mig godt her. Jeg kan snakke med folk, og de forstår mig, og jeg er åben, og jeg danser og sådan noget. Så på den måde, der var det sådan, det ligesom startede med den der, og så tog man videre ned på en morgenklub efter den der technoklub, og så startede jeg som go-go-danser, og på den måde fik jeg et netværk, og så begyndte jeg at lave nogle fester, og da jeg så skulle spare nogle penge på DJ, så tænkte jeg lige så godt kunne lære DJ. Men
jeg havde brug for, at der var mennesker, som så mig, enten for at danse, eller DJ, eller lave den her fest. Hvis ikke jeg kan høre, der er nogen, der jubler eller klapper eller noget, så tør jeg næsten ikke gå ud. Lige så snart jeg så kan høre, way, så går jeg lige ud og går rundt lidt og suger lidt. Ej, er det ikke fedt? Er det ikke godt? Ej, hvor er det fedt? Ej, hvor er det godt? Ej, er det ikke godt? Er det ikke god? Er det ikke fedt? Er det ikke god? De fleste har sagt, kan du ikke bare vente med at sige, at du er god? Kan vi ikke få lov til at fortælle dig, det er fedt, før du selv er kommet og sagt, se hvor flot det, jeg har lavet er. Se, elsk mig, mor. Faktisk, du ved, ikke? Grådighed kan godt være bevidst, men grådighed kan også være totalt ubevidst, hvor personen slet ikke er klar over, at personen er fanget i en spiral, som kun går en vej. Og det ser man jo for eksempel meget ofte i misbrug. Altså når det drejer sig om, enten det er alkohol, eller det er stoffer, eller noget andet. At en person bliver fanget i en grådighed, der udvikler sig til en afhængighed, som personen ikke kan komme ud af. Og den afhængighed sætter alt andet ud af spil. Og muligvis har det en person, der har været i stand til at tænke sig om at reflektere. Men den afhængighed sætter den refleksionsevne ud af kraft, så personen ikke kan bremse op. Jeg voksede op på et værtshus, så for at kunne nyde at være sammen med fulde mennesker, og ikke føle sig udenfor, som jeg gjorde som barn, så er jeg nødt til at deltage i processen. Og for at være ham den vilde, jamen, så er jeg også nødt til at indtage ting, og så til sidst, så er det kun det handler om. Så bliver grådigheden går fra sådan noget med at dele ud til folket, til at ligesom sådan begynde at hade folket, fordi det er deres skyld, jeg er nødt til at drikke. Det er deres skyld, jeg er nødt til at tage noget. Fy for satan nogle mennesker, og så drikker jeg noget mere for at kunne være sammen med dem, fordi jeg lever stadigvæk af det. Det går fra at være en smuk, givende grådighed, til at blive sådan en introvert, selvdestruerende grådighed, der er baseret på, at man egentlig bare skal feed sit misbrug i en eller anden forstand. Det ændrer sig fra at være et middel til forløsning, til at være et middel til at bare implodere langsomt. Samtidig med et stigende alkohol- og stofmisbrug formåede Jean alligevel at opbygge et ry som partykongen, der kunne skabe den helt rigtige fest. Du skal lige komme og se mit backstage-rum her. Jeg er meget stolt af. Okay. Der er det der tøserne, du ved. Hey, så er der en Pocahontas. Det er Pocahontas. Partykongen Jean, det var meget mere, at folk skulle se og anerkende, at jeg eksisterede og var der, og alle skulle elske mig. Og hvis nu alle 3.000 mennesker i byen, de var rigtig, rigtig glade, og jeg sørgede for, at de havde det godt, så kunne jeg nok være lidt i fred et stykke tid, og sådan, du ved, vide, at der var nogen derude, der elskede mig, fordi jeg havde noget afsavn for nogle andre ting. En af de klubber, Jean jævnligt selv besøgte, både som gæst og DJ, var den fashionable natklub NASA i København. Og på et tidspunkt blev Jean en så stor del af klubben, at han selv blev medejer. Jeg havde alt det, som lyder rigtig fedt i Se og Hør. Kæmpe lejlighed inde i Indre By, du ved, smukke kærester, det fede netværk, kender alle, og det var frygteligt. Det var ikke rigtig særlig rart sted at være. Jeg sad bare i et kæmpe hjem og havde en eller anden natklub, og jeg kunne ikke mærke noget. Det var ikke noget andet end frygt og stress. Altså noget, som jeg synes er vigtigt, det er at skelne imellem den adfærd, som man bedømmer eller måske fordømmer som grådig, og så hvad det er, der motiverer den adfærd. Altså grådighed er ikke bare grådighed. Grådighed har en historie. Der kan ligge nogle meget svære følelser bag grådighed, som gør, at man også skal passe på med, hvordan man dømmer det og fordømmer det. Den dag, jeg skal have mit eksamensbevis, en af de største og mest givende oplevelser i mit liv, hvor alle skal være stolte af mig, det er sidste skoledag i 9. klasse. Den glæder man sig rigtig til, og der finder jeg så min mor død 2 timer før jeg skal op på skolen. Udsunket i sit eget blod. Hun er helt tømt fra alting, og jeg flår det der hoved op af blodet og går helt i panik, og jeg kan allerede se sådan en boble, der bliver dannet om mig, og sådan noget. Jeg bliver bare nødt til at grine af det hele og smile til verden, og verden smiler til dig. Det gik meget hurtigt, og min ven Jimmy stod dernede og ringede på, og jeg var smurt ind i blod. Så kommer politiet, og de tager mig ind i stuen. Så får jeg snedet mig ud af bagdøren, eller sådan udenom dem, jeg siger, jeg skal på toilettet. Og så løber jeg lige over på min skole, du ved, fordi jeg skulle holde sådan en tale, fordi jeg var sådan lidt most likely to succeed-agtig. Så jeg sponser lige over, du ved, for de rullede ærmerne op med blod på, du ved, og så op og stå og holde en tale. Og der var ingen, der vidste noget som helst på hele den her skole om, at der var sket noget som helst. Fordi der startede den allerede. Haha! Det var det eneste, jeg kunne. Jeg kan huske, jeg fik sådan en, altså ud af vinduet stod jeg og grinede til Jimmy, smurt ind i blod, som kom og hentede mig, for at vi skulle over sammen og have den her diplom, eller hvad man nu får, det der eksamensbevis. Så på en eller anden måde, så er det, og resten af tiden er jo så gået med at prøve at finde ud af, hvordan jeg gebærder mig i en almindelig verden, og jeg aldrig har lært noget som helst af hverken en far eller en mor. Jeg ved ikke en skid om noget som helst almindeligt overhovedet, men alt ualmindeligt er jeg exceptionelt dygtig til.
Da det økonomiske opsving for alvor fik fat i Danmark i 00'erne, gav det Chang muligheden for at feste igennem ved at skabe de mest dekadente rammer for de vildeste fester. Jamen lige nu, der står vi inde på det, der hedder Othello-palæet, som er sådan et af de steder, man har brugt rigtig ofte i Københavns natteliv til at lave sådan et større dekadente fester i alle mulige slags. Altså sådan en fest, som de her fester, der var på Othello-palæet, det var jo ligesom der, hvor man samlede de absolut mest intenst grådige mennesker på alle planer, om det var for at blive set, eller for at bruge, eller for at tage. Ej, hvor er det fedt, det her! Folk får en eller anden form for ærefrygt, fordi det her, det kan de ikke slå. De kan ikke selv bo her. De får aldrig råd til det her. Så selv de allerrigeste, de føler faktisk, hey, det er lidt fedt at se Othello-palæet. Jamen her, der har vi jo så det, man kalder sådan lidt separationsområde. Der var det her, vi ligesom på trapperne eller i de forskellige indgange fordelte mennesker efter forskellige behov og kriterier. Det vil sige dem, der kunne lide den dyre champagnefest med en stor sceneshow, der gerne vil ses og mærkes og sådan nogle ting. De røg ind i den lidt større sal, hvor ligesom det hele spektaklet Ball the Ball skete. Og så var der en masse mærkelige siderum for forskellige grupperinger af mennesker, der kunne lide nogle andre ting. Sådan et rum som det her for eksempel, det var jo før finanskrisen, var det her. Det var ligesom the main room, hvor man ligesom, det var der, hvor man, nu kan man se, der skal være et middagsselskab, og det, men dengang, der var det altså noget helt andet, det her rum blev brugt til. Vi havde hele scenen, som er heroppe, fyldt med performanceartister og DJ's. Folk, der hang ned fra loftet i deres egne kroge. Her havde vi lavet et helt setup med små teatralske scener. Kvinder, der sidder og drikker te og spanker hinanden. Folk, der hænger i deres eget kød. Performanceartister, teaterfolk og DJ's. Det var scenen. Altså, det er jo sådan en Caligulas fest dengang. Altså, i før finanskrisen betragter jeg nærmest som sådan noget romersk dekadence med overflod, ikke? Det er hår, og det er druk, og det er shows, og det er folk med guitar og ukulele. Jeg ved ikke, hvad de spillede på dengang, men i hvert fald, det er rigtig intenst. Alle var jo faktisk rige. Alle var lige meget, om du var skraldemand, eller kioskdame, eller multimilliardæren, så havde du simpelthen bare så meget, for du kunne låne til, hvad du ville, og alt var godt. Det, der var helt tricket, det var at skabe nærmest sådan en Caligulask masse af erotisk overflod og drukmæssig overflod og performances lysshow. Det hele blev mærkeligt. Simpelthen at fuck folk så meget op i deres eget overflodsbehov, at de til sidst nærmest eksploderer i eufori og derved går hjem fulfilled. Men det er meget svært at forfælde supergrådige mennesker, så det kræver noget teknik. Folk, som tit er sværest at få til at feste, det er de absolut mest velhavende, fordi de har været vant til rigtig meget, de har meget høje forventninger, og de stiller exceptionelt høje krav. Men ved at lave den her cocktail af forskellige grupperinger, de faktisk aldrig møder ude på deres fine barer eller deres fine restauranter, for der har mange af de der skaber dansegulvene, som er undergrunden, performerne, DJ'sene, dem, der hænger ned fra loftet, eller de folk, som er blevet hyret ind, fordi de bare er super sindssyge partyhoveder. Det er ikke de rige, de er vildt glade for at være her, så de går fuldstændig amok med det samme, men så bliver de pæne mennesker jo ikke set så meget, og så begynder de at blamere sig med de bedste. Det er de store flasker fra Se mig, og så har vi en symbiose i gang, der kan skabe en fantastisk energi. Hvis vi går ud fra, at grådighed er sådan en ting, der er i mennesket af alle mulige psykologiske årsager, så er der også noget, der hedder en kollektiv blindhed over for grådighed. Og det var det, vi så før finanskrisen. At lige pludselig så var der ikke nogen, der kunne se, at der var noget alvorligt galt i at købe champagne til 50.000 kroner flasken og fyre den af på fester, på natklubber og så videre, så videre. Det var der ligesom ikke noget galt med. Det gjorde man da bare. Og det er sådan i virkeligheden sådan en kollektiv fartblindhed, der opstår, hvor der ikke er nogen, der overhovedet kan stoppe op og sige, undskyld, er det ikke ved at køre amok det her, uden at de kommer til at virke, som om de i virkeligheden melder sig ud af fællesskabet. Man kan blive forført som menneske, fordi man er jo i sin driftersvold, man er jo i sine lystersvold, og det er jo det, grådighed handler om. Altså, vi ser et veldækket bord med en masse på en kæmpe buffet, og så kender vi jo godt, hvad det er, vi gør forkert. Ikke? Vi tager for meget over på tallerkenen, fordi buffeten inviterer os til det. Og sådan var det med mediernes buffet i 00'erne. Den inviterede simpelthen til at forbruge enorme mængder. Og også gøre nogle af alle de der ting, som vi jo virkelig godt vidste ikke var ret gode. Da det gik allerbedst for Chang tilbage i 2006, fik han en dag et vigtigt opkald, der kunne have sat kronen på hans værk som den ubestridte partykonge. Jeg bliver ringet op en gang af en ven af kongehuset, eller en ven af kronprins Frederik, så vidt jeg forstår på det hele. Og så bliver jeg jo spurgt, om jeg vil spille til den lille prins Christians barndomsfest op på Fredensborg. Og det var jo helt klart en af de større... altså, det kunne have været den vigtigste booking i hele mit liv. Men det blev det ikke helt.
I aften der er der sådan cirka en 60-70 gæster samlet deroppe, og der vil så være en god middag, og der vil også være dans og musik senere på aftenen. Min grådighed ligger i, at jeg er en del af den her fest. Jeg danser som andre, jeg drikker som andre, jeg fester som andre, og for at være en del af et fremmed selskab, jamen, så er jeg jo så nødt til at drikke lidt ekstra. Og det var et temmelig fremmed selskab, men jeg havde sådan besluttet mig for, at når jeg gik derfra, så skulle de alle sammen elske mig. Det er altså gæster til den private middag i Kancellihuset, og det er den svenske kronprinsesse Victoria, der ankommer her. Jeg har aldrig taget psykofarmika og sådan noget, men lige det her, der havde jeg fået sådan noget, der ligesom skulle tage min angst, fordi jeg havde virkelig været op og sige, hvis ikke I hjælper mig med denne her, så går jeg ned på nerver, fordi der var jeg sgu nervøs. Altså. Og man kommer op på Fredensborg, op, det er jo hele Europas kongehuse, der er repræsenteret den aften, så det er jo ikke kun Frederik, det er jo også Norge og Håkan og Victoria, det er jo hele banden, der er der, ikke? Så på den måde, så blev jeg lidt nervøs og sidder inden de starter og render rundt og hjælper med at dekorere lidt for at holde mig i gang og tager lige en enkelt øl. Jeg havde godt fået at vide, at jeg ikke måtte drikke så meget på de der, men jeg tænkte, jeg kan da godt lige klare et par øl. Jeg skal have et par øl. Altså, jeg kunne mærke, det er ligesom i dag, hvor man skal stadig passe på. Der var mennesker, jeg kunne mærke, der kom folk. Jeg kunne meget mærke, at jeg er nødt til at drikke. Så jeg var ude ved Staffet og drikke nogle af deres FF'er, eller hvad det var. Og kommer så ind i stuen og i rummet, og alle kommer, og jeg får nogle shots. Og så kan jeg bare lige pludselig sådan nogle efter heldigvis næsten lige inden jeg er færdig, kan jeg bare huske, at det sådan sortner rigtig meget for mine øjne. Jeg kan godt mærke, at der er noget galt, da jeg på et eller andet tidspunkt tror, jeg spillede de første kærester på månen med TV2 et par gange, og hvis nok har hørt lidt om, at jeg har været inde og været lidt kærlig over for en gammel prinsesse, jeg engang har været lidt vild med i mine unge dage. Jeg har vist været lidt ekstra kærlig og været lidt henover, han har fortalt hende nogle ret heftige kærlighedsting og sådan noget, så det var vist lige lovligt over grænsen. Jeg kan også huske, at der var en anden prins, nu vil jeg ikke nævne nogen navne, der også stod med hånden om mig og rækte mig Røyksopp og Trentemøller CD, som han havde i lommen, så det gik faktisk virkelig godt. Og jeg synes, det var ligesom at være til rave, hvilket nok har været lidt problemet. Og jeg var bare sådan, ja, ingen stoffer, kun alkohol, men problemet var, at alkohol er værre. Når først du går ned på det, så er det langt værre end alt andet, fordi det frisker dig ikke op. Så jeg er så til sidst bare efter de små tilnærmelser af forskellige kongelige prinsesser og gruppedans med andre prinser, så er jeg endt med simpelthen bare at falde op og blive kørt hjem i en eller anden bil. Jeg har hørt, det var en kronbil, men jeg er ikke helt sikker. Jeg vågner næste dag i et meget velopbrudet hjem, fyldt med militærfodspor, og alt mit tøj er lagt sammen, og ligger en time og tænker, hvad skete der egentlig i går? Og så kommer et af mit livs største angstanfald ever, fordi jeg kan ikke huske, hvordan jeg er kommet hjem. Altså, det er jo ikke fra hvilket som helst sted. Så ved jeg godt, at der er noget, der er gået galt. Og det var ikke kun fadæsen i kongehuset, der var galt. Langsomt, men sikkert, begyndte korthuset for Jean at falde fra hinanden. I starten der er den der søgen efter kærlighed og opmærksomhed enormt. Den er enormt charmerende. Man er meget sød i starten. Man er bare sådan, hej, og jeg elsker jer og sådan noget. Hvor det til sidst er sådan noget, hej, elsker du mig ikke? Hvorfor elsker du mig ikke? Hvad sker der? Hvorfor? Altså, hvor man virkelig nærmest går hen og skiller folk ud for ikke at elske en. Jobbene stod ikke længere i kø, og Jean kæmpede med sit alkohol- og stofmisbrug. Jeg har konstant haft en biopat, en kropsudrenser, en yogatur, en vitaminbehandling, en leverudskyldning kørende på sidelinjen. Fordi jeg godt vidste, det her, jeg er ikke dum, jeg ved, jeg dør af det her. Jeg dør af det her liv. Det har jeg aldrig været i tvivl om. Tingene smuldrede, ikke bare for Jean. Finanskrisen ramte Danmark med en jernhammer og rystede samtlige illusioner om det søde liv. Så man står herude med angst, og man finder ud af herude, at nu kører det og sådan noget. Men gud, hvordan betaler jeg alle de regninger? Jeg har udgifter for 400.000. Der er alt muligt, der vil mig noget. Der er folk derude, der hader mig, der ikke kan komme ind. Der er folk derude, der hader mig, fordi der ikke er nogen nok i baren. I finanskrisen, der bliver grådigheden, den bliver decideret min. Den bliver led, og den bliver grim, og den bliver ulækker. Og folk begynder at vise en vis stolthed i, og sådan, du ved, hey mand, fuck det, og vi gør bare bumper. Det bliver meget, meget hårdt og råt i forhold til, hvordan det var før. Der er DJ's, der hader mig, fordi de tror, jeg ikke vil give dem deres penge. Der er en drag, der ikke har fået nok opmærksomhed. Der er en masse piger dernede, der gerne vil snakke med mig. Jeg har også en kæreste, der gerne vil have min opmærksomhed. Jeg har også en produktionsmand, der sviner mig til, fordi jeg er småstiv. Jeg har også, altså, så det var bare... Det var her, man bare sådan, man gik nærmest rundt som sådan en løve i et bur, eller sådan, og så havde jeg hele tiden gang i at skifte et eller andet kostyme, fordi hvis nogen kom ud og havde en undskyldning, ikke? Så jeg stod i en eller anden dragt eller en paryk eller sådan et eller andet, men ikke lige nu, og jeg skal lige falde ind i den, og jeg skal lige på plads, og men giv mig lige 2 sekunder, du ved, og så kunne jeg finde på nærmest at kravle ind under et bord. Når festen den er slut, så er festen fandme slut. Der var en aften, da jeg fik nok. Og den aften, det var simpelthen en aften, hvor jeg kom op på den her klub. Og der var alt det, der var før sjovt væk. Alt var skrabet fra hinanden, og alt var begyndt at blive beskidt. Og de mennesker, der kom, var helt... Altså, det var sådan virkelig...
De sidste, når der ikke er nogen penge tilbage blandt alle de folk, der normalt er firmakortet med. Dem, der er tilbage i det her se min flaskes, som lidt sådan var efterløberne på den rigtige overflod, så er der sådan en masse efterløbere, som stadigvæk tjener en masse penge i den periode. Men dem, der tjener rigtig mange penge i finanskrisen, det er måske ikke de mest lovlydige, det er måske ikke de mest ærlige, det er måske ikke... Så det er sådan, til sidst er det sådan en samlet gruppe af det absolut værste segment af mennesker, jeg nogensinde har kigget på i mit liv. Det er der, hvor den går hen og bliver led. Det er der, hvor dem, der har penge tilbage, de står og hælder champagne ned i de fattige tiggerkasser. Der må jeg stå af, og så slukkede jeg musikken og råbte, fuck, jeg kan ikke det her mere. Jeg kommer aldrig tilbage. Og så gik jeg faktisk og lukkede klubben kl. 3. Jeg kunne ikke være der. Jeg stod og spillede. Jeg måtte bare gå. Der er sikkert nogen, der overtaget, men jeg gik bare ud af døren. Og jeg vendte aldrig tilbage. Jeg tror, det, der skete med grådigheden efter finanskrisen, det var, at vi gjorde det, som vi altid gør, når man har tømmermænd. At man står op, og så har man ondt i hovedet, og så sætter man sig ned og drikker et glas vand, og så siger man aldrig mere igen. Jeg gør det bare ikke. Og så begynder man langsomt i løbet af dagen at samle sammen og gå en lang tur i den friske luft og få hovedet sat tilbage på plads og få ringet til sin mor, som man har glemt at ringe til i de sidste par uger, eller hvad det nu er for noget, man godt ved, man har dårlig samvittighed over. Jean forlod København og flyttede i 2 år op i et sommerhusområde i Nordsjælland. Her brugte han tiden på at tænke sig om. Det var nok en afvænning for alt at flytte op i det hus, men grådighedsafvænning var i hvert fald en af tingene, fordi der er ikke rigtig noget valg. Altså, du har ikke så meget valg, når du er 2 timer væk fra byen. Og du også er sådan lidt, du er lidt træt. Jeg var jo egentlig, i virkeligheden var jeg jo nok bare brændt lidt ud fra 18 års konstant party og på tilværelse. Og deroppe, der lærte jeg jo ligesom at eksistere selv. Altså på en eller anden måde endte jeg med at, det var også ret sindssygt. Altså der var jo altså en hel vinter, hvor der bare var sort, ikke? Hvor man bare sad, og jeg havde ikke på et tidspunkt, jeg havde bare en madras. Jeg havde ikke engang tv. Jeg havde bare en madras. Det var faktisk alt, hvad jeg ejede på det tidspunkt. Så jeg sad bare på den der madras, der jeg kiggede ud af et vindue på en grøn græsplæne. Men det var gåturene, der ligesom fik mig ud af det. Det var at begynde at gå i det der grønne der og mærke, at man faktisk eksisterer ved at bare trække vejret. Altså ved at hvis du har tid til at tænke over det, så er du der jo faktisk, så længe du kan mærke, at du trækker vejret. Oprydningen er en meget vigtig opgave. Og man kan sige, at vi er på nogle punkter nok ikke rigtig kommet i gang med den oprydning endnu, når det kommer til stykket. Jeg synes, hvis man er en iagttager af det samfund, vi lever i lige nu og her, også politisk, så må man konstatere, at der er nogle mennesker, som ikke lige har fundet ud af, at vi faktisk er i gang med en kollektiv oprydning, og som ikke rigtig forstår, at vi skal videre med den der kollektive oprydning på en helt anderledes måde. Indimellem, så kommer der altså sådan nogle modbevægelser, hvor man siger nej. Ikke? Altså Frans af Assisi var sådan en. Han smed skoene og forærede sin rigdom væk og satte sig ud og talte med fuglen i stedet for. Og der er jo en klar linje fra det, og så op til, i hvert fald ikke til i dag måske, men i hvert fald til 60'ernes hippiebevægelse, sådan noget, hvor der også var sådan en interesse for at en kritik af alt for store mængder af rigdom og velstand og så videre. Altså kortvarigt, ikke? Fordi 10 år efter, så hopper de alle sammen på jobbiebevægelser og begynder at købe aktier på børsen og så videre og glemmer alt om det der. Altså nu begynder folk igen at køre i firehjulstrækker, og de begynder igen at benytte friværdien til at finansiere et overforbrug. Og det er jo i virkeligheden der, hvor materialismen og grådigheden kan køre os alle sammen ud på et tidspunkt. Ja, men min grådighed har jo faktisk gjort, den har virket omvendt. Jeg er blevet mere ensom, jeg er blevet mere ødelagt. Jeg har egentlig fået mindre respekt på grund af mine maniske tendenser, og måske ved at stå og hælde en flaske vodka ud over, så kan det godt være, der er nogle af de kloge, der ikke gider booke mig i dag, fordi de tænker, det var ham idioten, der stod og hænge vodka ud over sig. Så faktisk alle dem, jeg gerne vil tæt på, alle dem, der faktisk holder af, de er altså hurtigt væk, når man har så meget brug for at få tilfredsstillet sin egen grådighed og behov. Det kan godt bide sig selv i halen. Så alt det, jeg vil have, det endte jeg med ikke at have, kan man egentlig godt sige. I dag er Jean ude af sit stofmisbrug. Han har taget en uddannelse som psykoterapeut og arbejder om dagen med at hjælpe andre ud af deres afhængigheder. Det er så gode ved grådigheden. Der er jeg heldigvis endt et sted, hvor jeg kan hjælpe nogle andre på baggrund af alt det crap, jeg selv har skulle igennem af
frygt for at dø, narkoafvænninger, og jeg har også blevet bange for mennesker i de år. Det er også derfor, jeg mistede kontakten til mennesker, fordi jeg kan ikke lide. Jeg har altså, udover at jeg ikke brød mig særlig meget om fulde mennesker før, så har jeg kun set menneskeheden fra denne her vinkel i mange, mange år. Så det eneste, jeg har set, det er spritstive, psykisk syge, fulde mennesker, der vil have noget nu. Og hvis ikke de får det nu, så er jeg bare nar, de vil også have det gratis. Så til sidst, så kunne jeg simpelthen ikke holde ud og hade alle folk så meget. Om aftenen spiller Jean stadig som DJ. Og selvom han ikke længere har et alkoholmisbrug, så er det stadig en udfordring for ham at styre sit forbrug. Ja. Jeg skal pleje at starte med øl. Kan vi ikke bede om øl? Hey, man! Jeg kan se. Jeg skal stadigvæk kæmpe med alkoholen. Det er ikke nemmere for mig, bare fordi jeg i dag er terapeut. Jeg skal stadig kæmpe med alkoholen. Jeg har ikke følelsen af... Narkotika er heldigvis gået væk. Altså, de hårde stoffer er simpelthen nu så langt fra mig, at jeg ikke får lyst i løbet af en nat. Det har til gengæld også taget 10 år at nå dertil. Michael, kan jeg bede om en øl til, og så eventuelt sådan en lille shot af et eller andet lækkert? Ja, måske, eller hvad du ellers har. Har du en rom, jeg skal prøve? Har du et eller andet? Jeg kan godt lide det lidt mørke ting. Så lad mig prøve at shot af den. Tak. Det handler om at finde en balance i livet, hvis du kan det. Og der føler jeg i dag, at jeg er et sted, hvor jeg sådan i hvert fald 95% er i balance med alle mine misbrug. Og det har altså været noget, det er en kæmpe triumf. Og det er jo det, jeg har fået ud af det sommerhus, blandet med lidt kærlighed. Det er, jeg rent faktisk i dag føler, at det handler om noget andet. Det handler ikke om mig. Det er faktisk meget sjovt. Det handler selvfølgelig lidt, nu sidder jeg her. Rimelig feedet drug, jeg får her på tv. Masser af opmærksomhed, så jeg har det godt lige her egentlig. Men det er ikke sådan, det er ikke det handler om lige nu. Det handler ikke om at sidde og vise, at jeg kan se crazy ud. Jeg vil vildt gerne sige noget godt. Jeg vil gerne have noget substans. Det er gået fra at være egentlig en form for reality-stjerne til real life, altså kan man sige. En fake, konstrueret virkelighed for at please mine egne godheder, til egentlig, så vidt jeg ved, at være så meget mig selv som muligt. Grådigheden har også gjort mig nysgerrig efter at komme ud. Så den samme form for bekræftelse, jeg har søgt i klubscenen, kan man sige. Der har grådigheden så ført mig over til en eller anden punkt, hvor jeg i dag er grådig efter at bevise, at jeg ikke er fuldstændig fucked, og at det kan lade sig gøre at komme ud på den anden side, og endnu mere også eventuelt kan lade sig gøre at faktisk fortsætte i sit værv, hvis det er, du lærer virkeligheden alle anderledes. Fordi inde bagved psykosen og alle spasmerne og alle de vilde fester og alle mine kostymer og hvad der ellers har været i gamle dage, der har der siddet sådan en helt almindelig fyr, der bare tænker, hvad har du gang i? Kan du ikke snart se at blive færdig med det her, så du kan få gang i sådan et, ikke almindeligt liv, men et lidt mere sådan, måske et liv, du ikke dør af om 5 år. Og det er det, Grådigheden har også gjort mig nysgerrig efter at komme ud.